jeg ved ikke, det kan måske godt være, at der er nogen nede i byen sat ved vandet. Men jeg tror, at det er umiddelbart ikke. Der er selvfølgelig nogen, der har tænkt på at gå herop før os. Aldrig. Simpelthen. Der er ikke nogen, der har tænkt på at besøge den tredje største by. Jeg tager det nu, Peter. Okay, du er meget glad for de der medic-ting, hva'? Ja, men bare så det var en morfin på os og sådan. Okay, ja, det er rigtigt nok. Jeg tror faktisk også lige, at jeg tager en enkelt blot back check, eller har det på mig. Hvad havde jeg egentlig i min adults pack? Ah, okay, der har jeg allerede en blot back på mig. Vi skal også gerne lige få min vandpas. 2 sekunder, min telefon ringer. Ej. Ja, hvad er der? Jeg sidder stadigvæk i hospitalet. Okay, jeg kommer der. Jeg skal bare lade finde min vanddunge op. Okay, det vil sige, du er cirka bag hospitalet eller sådan noget. Nej, lige ved det nu. Nej. Super. Ja, jeg har kun 30 zombie kills på 29 hits. Ja, så har vi kun 18 zombie kills. Lad os lige se, om der er noget her i bunkeren. Det kan faktisk godt være, at der kunne være noget her. Nej, der er natter her. Eller... Ja, det er der. Der er en zombie her. Ja, jeg går bare ind i den anden en gang. Panikker du eller sådan noget? Næh. Næsten ikke. Jeg løber... Nej, da. Det var bare lige lidt til på. Næsten ikke. Jeg sprayer den bare lige med 5 skud. Det er slet ikke panik. Jeg løber bare lige ind i supermarkedet her til at starte med, for at se, om der nu er, skulle være spawnet noget nyt. Jeg synes, at det spawner pænt hurtigt. Åh, der er for mange zombie alene. Jeg gider ikke tjekke det lige nu. Vi løber videre ned ad vejen her. Ja, der er zombie bugs, det var det. Ja, lad os bare ignorere den. Kan du se mig? Nej. Ja, hernede af skulle der være noget ekstra supermarked og nogle gode loot. Okay. Bare crash run. Jeg vil lige optage, så jeg spænder lidt. Jeg kunne godt bruge nogle flere Macro. Macro of Max? Ja. Nej. Nu ser jeg, må du gerne lige sige det. Det var lige, hvis du tænkte, at jeg ikke skulle flere, ikke? Fordi jeg har lagt en del over i tænder, så det er jeg. Ja, det er rigtigt. Ej, jeg har beholdt 4 magasiner på mig til min pistol. Ja, det gør jeg også, men jeg bruger mine magasiner lidt mere end du er, tror jeg. Nej, det er rigtigt. Men det er mig, der dræber zombierne. Jeg har kun 18 kills. Mhm, 31. Mhm. Ejner 30 und ein headshot. Eller, 30 headshot. Og et headshot, der er rimelig skidt. Men kun er rigtig. Jeg er anden kæde, så 4 headshots. Det er fordi, jeg aldrig går efter headshots, fordi jeg aldrig bruger den her pistol. Men jeg også Enfield, den dropper der så mange max til, så man... Og den, hvis man bare rammer i kroppen, så er det one shot. Det eneste problem ved den er, at den attracter så mange zombier, men... Og nice, det er sådan nogle, der bygninger. Dem har jeg ikke prøvet at se før. De der røde nogen. Der skulle være helt vildt mange loot places.
Vælg lige på mig. Jeg går bare lige ind i... Ja. Kan man få den i ryggen af en eller anden løb? Jeg tror, jeg så nogle af dine skud. Jeg kiggede ikke ind i dem, så det kunne være nogle andre, men... jeg kan høre fluer. Måske der er et lig herinde. Det kunne godt lyde sådan. Endnu flere landfield, Max. Hey, der er nogle skud til dig i hvert fald her. Og jeg er lige lootet. Okay, jeg tror bare, det er en skraldespand eller sådan noget. Hey, nogle flere skud til min til begge mine våben. Oh, fuck, man tager min ass. Ja. Var det dig skud? Ja, det var det. Det kunne jeg næsten regne ud, da du sagde, fuck, der er en zombie ved os, og så skyder. Og så kommer skud lige efter. Oh my god, jeg finder mange skud til mine våben nu. Det er helt vildt. Jeg tror, jeg har 6 magasiner til begge mine våben. Har jeg overhovedet plads til alle mine magasiner? Ja, det havde jeg lige. Han tager mig med dig ind i skud igen. Der var ikke min magasin, det her. Nu begynder det at blive sådan, at man godt kan spille skuddene lidt. Jeg kan stadig rigtig spille min skud til min... Jeg skal lige putte... Ej, der er bare skud her, som du sagde. Ej, Macro skud. Det var meget god pack. Der lå et skud til et magasin til min Winchester og to til min Macro. Nice. Ja, jeg tror, jeg er så er nice, jeg har set magasin. Lol. Jeg har 8 landfield max. Lol. Og der er 10 skud i dem alle sammen. Og så har jeg 6 af de der til min revolver. Ja, jeg finder sygt mange skud. Hvad sker der egentlig også lige for det? Jeg fandt rimelig meget mad i vejen. Ja, der er... Jeg samlede det bare ikke lige op her til at starte med. Det plejer jeg at gøre til sidst, efter jeg kiggede alt igennem. Det er bare sådan en vane, jeg har fået. Jamen til gengæld, så kan jeg godt bruge noget mad snart. Eller jeg skal lige i hvert fald bare lige købe lidt mere mad. Jeg synes, jeg så noget udenfor. Der er også en ekstra hunting knife udenfor, hvis du vil det. Nej. Skal vi tage ind til Michael? Er Michael her, ikke? Så vidt jeg husker. Hvor er du henne? Jeg er bare lige herude og samler lidt mad op. Der var ikke nogen. Ja. Egentlig nice sted. Der er en trappe. Oh, what the fuck, du skubber mig. Du skubber også mig. What the fuck, jeg stod nede på jorden, og så sprang du ud over mig. Lønne på mig, gik du derop, og så skubbede du mig ud. Nej, hvor underligt. Jeg prøvede at komme forbi dig, og så bare jeg ud. Og så lige pludselig springer du hen over hovedet på mig. Sådan så du ud på min. Og det er de her tre bygninger, jeg tror er de der medium capacity. Og der er en zombie, vi løber ind i den her bygning. Jeg er klar til at skyde den, hvis du kommer ind. Okay, det klarer du måske. Fuck, det jeg er forvirret over, hvis den er. Jeg går ind i first person, tror jeg, hvis jeg lige kan få trykket på det. Der er ikke så meget plads ind i bygningen, nemlig. Ja, kan jeg i hvert fald se, den er blevet debuffed, så de normalt så skyder den one shot. Fuck mand, du sidder og spærer mig inde. What the fuck, du brækkede mit ben. Hey, hjælp mig. Men det gør jeg. Bandage mig. Hold over mig. Ned. Men det kan jeg ikke. Scroll ned. Nå, det er fordi, det ligger i min taske. Lol. What the fuck. Hvorfor kan jeg ikke? Det kan jeg ikke. Jo, du kan. Hold over mig, skål ned. Det kan jeg ikke. Der står drag body eller check pulse. Er det check pulse?
Lol. Okay, nu ryger jeg i det mindste til bevidsthed igen. 2 sekunder. Så kan jeg klare det meste selv. What the fuck? Jeg putter lidt bandage på mig. Jeg kan ikke gøre noget med det overhovedet. Seriøst? Jeg kan ikke komme. Åh ja, men sørg for aldrig at... Og jeg kan ikke engang give dig en bloodstrain-fuse eller noget. Seriøst? Der er drag body og check pulse. Pulse is strong, så den er det, jeg tænker på. Prøv at scrolle videre ned, selvom der ikke står mere. Gør det ikke. Open Alice bag, weapon Winchester, drag body. What the fuck? Jeg kravler lige lidt rundt, så. Hvad er det? Prøv at se, du, om du kan i det her rum, der er større. Og men vi skal ikke stå så tæt. Så nu kan jeg. Dejligt. Og når du lige har gjort det, så vil jeg også gerne lige have en blood bag. Ja. Tak. Ja, men det var altid godt, at tage en af dem der. Ja, præcis. Men sådan noget, der er lidt grønt. Hvad skete der? Det er fordi, at du... Jeg tror, at du gik ind i mig, da jeg stod op ad en væg eller sådan noget. Så. Okay. Kan du give mig painkillers? Jeg er ikke sikker på, at jeg har nogen på mig selv. Nej, det er ikke sikker på, jeg har. Jo, jeg har faktisk nogen selv, så. Ja. Super. Så er jeg helt i orden igen. Bortset fra, at jeg stadigvæk har brækket sådan et underligt knogle. Nå, ja, det der. Nej, jeg ignorerer det bare. Jeg går lige ovenpå. Har du lootet alt nedenunder? Ja. Kan du så ikke gå ind i en af de andre bygninger? Der er ikke så meget plads her, og det ligner, at vi ender med at skade hinanden mere end gør gavn. Jeg går op på stien. Op på stien? Op på tagen. Hey, jeg tror, der er skud til din Winchester. Yes, så kommer jeg lige ind. Okay, det er i orden. Derinde, hvor jeg er. Hvor er du? Der. What the fuck? Det gav mig et chok. Okay, jeg går nedenunder igen. Hey, det må jeg ikke tage. Jeg prøver at gennemsøge det andet hus, der står ude ved vejen. Eller ud til vejen. Der er sådan 2 hus ud til den, eller ud til den vej med... Med tanken. Hvordan siger du? I det hus, der er ud mod vejen med tanken. Eller butikken, eller hvad fuck det hedder. Ja, jeg tror, jeg har fundet endnu flere skud til mine... Ja, og der er 2 Makarov-skud heroppe. Skal man højde op for at komme derind i den bygning, du er i? Ja, det er der. Ja, det er der. Det skal man. Nej, okay. Det er jeg godt sikkert. Og flere Enfield Max. Jeg finder mange af de der til min revolver nu. Det er også bare sådan nogle byområder, de ligger i, sådan nogle revolverskud, så det forstår jeg nok. Jeg tror måske det her, det kunne godt være nogen til din Winchester. Nej, det var 2 round bullets. Som man aldrig kan bruge til en skid. Det er det, man bruger til shotgun, tror jeg. Drikker, eller hvad? Ja. Drak lige noget Pepsi. Fag for sætter. Og det er en griner der. Mm. Ja, hvad sker der? Det er lidt sjovt, hvis vi på et eller andet tidspunkt møder nogle AV-players, ikke? Jo. Lige nu sker der ikke så meget. Ja, jo, jeg brækkede dig lige et ben.